Hey guys, og velkommen til den her vlog. I dag er det tirsdag den 6. juni 2023, og det her er en af de videoer, jeg har filmet på forkant, inden jeg er taget ud at rejse. Så hvis I bliver lidt forvirret over datoen, så er det altså derfor. Klokken den er simpelthen 9.35. Jeg vågnede klokken 9. I dag der tænker jeg at vlogge lidt. Det bliver faktisk sådan en lidt hyggelig, stille og rolig dag. Her klokken 10, der har jeg et lille teamsmøde med min bank. Nogle voksen ting, man begynder også at have møde omkring, når man vitterligt bliver voksen. Jeg er jo 21 år nu. Så skal jeg faktisk også hen til Klinik Silk, fordi at jeg skal have lavet laserbehandling, så der kan jeg også tage med. Og senere, der skal vi lave noget lækkert mad, og så skal jeg også til håndbold i aften. Så ja, det bliver mega hyggeligt, og jeg vil tage jer med i dag, så lad os egentlig bare komme op af sengen. Jeg skal virkelig også i bad i dag, men det må blive efter, at jeg lige har lavet min hjemmetræning. Tro det eller ej, jeg har begyndt at lave sådan noget hjemmetræning herhjemme. Det er i hvert fald fucking hårdt, man skal virkelig undervurdere det. Og jeg er i gang med sådan en 28-day challenge, hvor jeg i 28 dage skal lave hjemmetræning. Og det er mega hårdt, altså sådan, det er jo sådan cirka en times træning eller sådan noget der, så det er også sådan. Yeah. I går var jeg så øm. Altså, det var helt sindssygt, hvor øm jeg var, fordi jeg har ikke lavet sådan en form for træning før. Jeg skal også lige skylle mit ansigt. Det er det bedste, når man vågner og skylder sit ansigt. Skylder med det der søvn og det der væk. Og når jeg føler, at jeg har sådan lidt grumpy hud, sådan lidt, ja, hvad skal man sige? Bare sådan, det godt lige kunne have brug for at blive skrubbet lidt, så bruger jeg den her scrub fra Nivea. Og til creme, der bruger jeg den her creme fra Klinik. Jeg elsker den seriøst. Det er sådan en brightening moisturizer. Og den er seriøst så blød og dejlig på huden. Den er også virkelig god at ligge, sådan, inden man skal lægge make-up-agtigt. Den er bare sådan, det føles jo som silke. Den kan jeg virkelig godt lide at ligge sådan om morgenen. Så, skincare. Jeg har det der møde om 13 minutter, så jeg kan ikke lige nu at lave morgenmad inden. Det laver jeg bare lige efter. Jeg tror ikke, det tager så lang tid. Jeg tror bare, det tager sådan et kvarter, 20 minutter måske. Jeg tænker lige, at jeg tager mig sådan et morgenshot her. Det er sådan lidt med ingefær og æble og sådan noget. Det smager faktisk ret godt. Det er ikke så krads. Lidt. Jeg tager også lige et glas vand. Måden jeg har et kontor. Eller jeg har sådan en kontorplads. Nå, men jeg sidder i hvert fald bare lige klar til, at min bankrådgiver, hun sender mig et link, hvis ikke hun allerede har gjort det. No. Men jeg skal også lige svare på nogle mails og sådan noget, der er lige tækket 7 ind. Klokken den er nu blevet lidt i 11, og jeg har haft det der møde med min bank. Jeg elsker min bank. Det er den bedste bank. Jeg tog lige lidt længere tid, end jeg havde regnet med, fordi så tænkte jeg, at jeg kunne lave det der hjemmetræning sådan efter. Og så kunne jeg gå i bad, og så kunne jeg tage hen på Klinik Silk. Det, som jeg skal på Klinik Silk, det er, at jeg skal have laserbehandlet, så man kan blive hårfri, hvilket jo er abnormt luksus, altså at blive permanent hårfri under armene og sådan noget der. Men man skal være sådan nybarberet, når man kommer derhen, og så tænker jeg bare, at det giver mening, så kan jeg lige træne, så sveder jeg, så kan jeg gå i bad, og så kan jeg tage derhen. Men det kan jeg ikke nå nu, altså jeg kan ikke nå at træne og gå i bad, inden jeg har en tid. Så det er lidt irriterende, faktisk, fordi jeg skal jo i bad, men jeg skal også træne i dag. Kender I det? Når tingene ikke lige går op, så skal jeg i bad. Så skal jeg i bad, men så skal jeg alligevel træne senere i dag. Ved du hvad, det er faktisk fint nok, for jeg skal også til håndbold i aften. Og der bliver jeg jo også svedig. Men jeg skal virkelig i bad. Nu tror jeg, jeg laver mig noget om sen morgenmad. Eller ja, klokken er lidt i 11. Det er sent, føler jeg. Så hopper jeg i bad efter. Jeg er faktisk blevet helt vild med skyr. Jeg har lige sådan rigtig kunne lide det, hvor man har tænkt sådan mums. Men den her skyr, ikke? Det er den her fra Stay Strong. Og så er det med strawberry og lime. Jeg fik købt den her i Netto. Man kan få den sådan alle steder. En gang, der kunne man kun få den i sådan noget Føtex Food og sådan noget der. Men nu kan man få den mange steder. Den smager så godt. Jeg har heller ikke så meget tilbage. Jeg skal lige have købt mig en ny. Jeg tænker lige, at jeg vil spise mig sådan en portion. Så er der morgenmad. Se lige, hvor luksus det er. Skyr med granola og blåbær. Og så skærer jeg lige noget banan og tog en myslibar med kokos. Så ja. Det er sjovt, hvordan man danner sådan nogle rutiner, når man bor sådan med sig selv. Jeg spiser altid morgenmad her på den her plads. Det er altid lige her, jeg sidder i mit køkken. Det er jeg, ikke? Det her, det smager så godt. Og det er tirsdag, så jeg ved, at Emilie har lagt en video op. Den skal jeg lige se. Emilie Britting. Okay. Det bliver ikke at skulle vlogge, når du er der. Så klokken den er blevet lidt over 10, og jeg jeg har bare i bad nu. Og så ses vi efter. Nej, skjæld. Så jeg har lige været i bad, og jeg har lige hoppet i noget tøj. Jeg skal egentlig bare ned på min cykel nu, fordi jeg har lidt travlt. Min tid starter om 10 minutter, men det kan jeg godt nå. Skal du med? Nej. Det er virkelig dejligt vejr i dag. Jeg har også bare sådan cyklet i shorts. Thank you.
lys her. Jeg har lige været inde og få lavet laserbehandling, som vi lige har set. Det er så dejligt vejr. Sommer i København igen. Jeg går lige i magasin, fordi jeg lige vil kigge på noget makeup fra Bobbi Brown. Jeg var til et event her forleden, hvor de sådan viste nogle produkter og sådan noget. Jeg blev bare helt solgt, så nu kunne jeg godt tænke mig dem selv. Nå, de havde ikke så stort et udvalg i magasin, men jeg er ret sikker på, at de har et meget større udvalg i Ilum, så jeg tænker bare lige, at jeg tager i Ilum. Det er sådan en god stemning herinde i København. Jeg har slet ikke lyst til at gå hjem. Jeg er så glad for, at det blev sommer. Det her er min yndlingsis, sammen med sådan en solbærstang. Men den her og solbærstangen, det er min yndlingsis, og jeg skulle lige have sådan en. Ej, den smager så godt, den her Magnum. Men i hvert fald, jeg er lige kommet hjem, og klokken den er 13:25. Og der er kommet et nyt afsnit ud af Bachelorette. Så jeg tror lige, jeg skal se den her roseceremoni. TV2 laver virkelig meget godt content her for tiden. Der er også sådan noget ude om Emilie Meng, og der er noget, der hedder Efterretningstjenesten, hvor man følger PET's gamle sager og sådan noget. Ej, jeg synes, det er så spændende sådan noget der. Jeg savner min kæreste. Klokken den er blevet 16:30 nu, og jeg har faktisk bare lige slappet af. Jeg facetimer lige med Sara. Vil du være med? Okay, det er nok. Sig hej. Hej. Okay, det er nok. Jeg fik faktisk sådan en lille portion havregryn med nogle rosiner og noget mælk som sådan frokost. Så det fik jeg lige spist. Faktisk har jeg købt noget fra Zalando, som jeg godt lige vil vise jer. Også dig, Samme. Okay. Så jeg har bestilt tre ting. Og det første, det er sådan en virkelig flot bikini. Ej, den er så nuttet. Ja, overvejende lige. Den er så sød. Så bestilte jeg lidt et sats, og jeg skal lige prøve den, inden jeg vurderer, om jeg sådan vil sende den tilbage i retur, eller om jeg vil beholde den. Det er bare sådan en hvid, flot, sådan meget sød sommerkjole. Ja, den er nuttet. Og noget, jeg synes er så flot, det er sådan hæklede ting. Den her hæklede kjole er det faktisk. Så det er sådan den er flot. En kjole, der går sådan ned til lårene, og så har den lange ærmer, der sådan tutter lidt ud, og så har den vidt lidt sådan en bar ryg. Det er så pænt. Det er så flot. Ja, jeg skal faktisk prøve den på. Jeg prøver den på nu. Ja, jeg vil også gerne se, hvordan den fitter. Overvej. Så cute. Og så med det der åbne ryg. Den er flot. Kæft, mand. Men de havde den kun en størrelse large. Men det fitter helt perfekt, synes jeg. Synes du? Ja, præcis. Den behøver heller ikke at være for stram sne, der er kjole. Nej, det er det. Den er faktisk virkelig flot. Ej, den er så flot også, når man så har en brun ryg. Og så de der tatoveringer, som jeg har. Ja, hold kæft, mand. Den er så pæn. Klokken den er blevet 16:45, og jeg skal faktisk lige ud af døren, fordi at jeg skal hen og hente to pakker. De ligger lidt længere væk. Det er altid så irriterende, når det sådan, pakker bliver sendt vildt langt væk fra en. Men jeg skal i hvert fald lige hente og hente dem, og så skal jeg lige selv sende en pakke nu, hvor jeg er i gang med den hvide kjole, der skal retur, for den var ikke lige mig. Og skal lige ned med skrald også. Så jeg vil egentlig bare hoppe ned på cyklen. Jeg fik hentet mine to pakker, så de er hentet nu. Det er perfekt. Men klokken den er blevet 5, og jeg skal faktisk til håndbold i dag her klokken 19:30 lidt senere. Så har vi både løbetræning, styrketræning og så håndboldtræning. Så jeg tænker i hvert fald, at jeg skal til at få lavet mig noget aftensmad. Og jeg har HelloFresh. De fleste de kender nok allerede i forvejen HelloFresh. Jeg har i hvert fald snakket om det før på min kanal, og jeg kan ikke lade være, fordi at jeg kan virkelig anbefale det. Den her video er jo også sponsoreret af HelloFresh, og derfor har jeg også en rabatkode, hvor at I kan spare en masse lækker rabat på de her mega lækre måltidskasser. Jeg er mega glad for at samarbejde med dem, fordi at når jeg ikke har et samarbejde med dem, så køber jeg også stadigvæk HelloFresh, fordi jeg synes bare, det betaler sig så godt. Jeg bor jo alene. Snart bor jeg med en kæreste, men jeg bor alene, og det har jeg gjort i lang tid nu. Og der synes jeg bare, at HelloFresh har været fuldstændig genialt. Jeg har altid haft lidt svært med, hvad jeg sådan skulle lave af aftensmad, og det bliver altid sådan meget det samme. Men med HelloFresh, der kan jeg hver uge gå ind og vælge mellem 28 forskellige retter, og der er til hver en smag. Altså der er til folk, der er lidt mere kræsne, til folk, der bare ønsker det der helt sunde valg. Så der er også vegetarretter, og der er retter med kød, og der er det hele at vælge imellem. Man kan også vælge nogle retter, der er nemme og hurtige, og altså, jeg synes, det er så genialt. Så hver uge, der vælger du simpelthen, hvilken dag, der passer dig bedst at få leveret din HelloFresh-kasse. Jeg får den leveret hver lørdag, fordi det er typisk i løbet af lørdagen, jeg er hjemme til at modtage. Og så får du alle dine retter portionsanrettet i de her poser. I går, der var Katrina på besøg, og der lavede vi den her ret. Det er svenske kødboller i kartoffelmos, og det smagte så godt. Oh my god. Jeg får også bare virkelig meget inspiration, fordi at jeg får lavet nogle ting i mit køkken, som jeg ikke normalt ville have gjort, hvis ikke jeg havde HelloFresh. Jeg kan også gå ind på min HelloFresh app og se, hvad jeg får leveret de andre dage. Det her, det er den pakke, jeg lige har fået leveret i den her uge. Men i næste uge, der får jeg for eksempel den her meksikanske kidneybønnebowl. Den ser sindssygt god ud. Så får jeg også noget pandestegt ponzu-laks og meksikansk chorizo burrito bowl. Jeg synes, det ser så lækkert ud, og jeg glæder mig altid super meget til at få de her leveringer. Man kan også vælge, hvor mange leveringer man vil have per uge.
Jeg har kun 3 leveringer. Det er også det mindste, man kan vælge. Men det er sådan, hvad der passer mig godt. Fordi så er jeg måske også lige ude at spise, og så er jeg lige hos mine forældre. Og så at få sådan 3 retter om ugen, det hjælper mig bare så meget i forhold til aftensmad i hvert fald. Og i dag, der skal jeg vælge mellem de her 2 retter. Vi har den her One Pot Cajun ris. Og så har vi den her panko paneret kylling. Jeg overvejer altså lidt at lave den her, fordi så kan jeg putte kylling i min airfryer. Så kan jeg bare se her, hvad det er af. Og så har jeg den her. Jeg tager lige en Cola Zero. Man kan vælge mellem at få leveret til 2 eller 4 personer, og så tænker I sikkert, jamen Louise, du er jo kun én person. Men det er helt genialt, fordi at jeg laver bare al maden, og så er der også mad til næste dags frokost eller aftensmad. Altså jeg forstår slet ikke, hvor mange ting jeg har lært i køkken med sådan smagsting og hvad man kan lave. Og sådan. Altså jeg er blevet meget bedre i et køkken, efter jeg har fået HelloFresh. Også fordi alt står her omme bagpå, ligesom hele beskrivelsen og med billeder og hvad man skal lave, så man kan ikke gøre noget forkert. Vi har nogle panko breadcrumbs, så har vi det her lækre blandede salat. Så har vi nogle kartofler, så har vi noget frisk rosmarin, noget aioli og mums, deres aioli smager så godt. Noget krydderi, det her det hedder panamat, noget yoghurt og så det her brystkyllingfilet. Min airfryer kan jo både lave pomfritter og kylling, så er det hvad jeg skal lave. Ej, skal jeg lave pomfritter eller kylling i airfryeren? Jeg tror jeg laver kylling i airfryeren, så jeg skal lige opvarme min ovn på 220 grader. Så hvis du også bor alene, eller måske med en roomie, eller bor med din familie, og I godt kunne tænke jer at prøve det her, så har jeg en rabatkode, som gør, at I kan spare en masse penge på 4 af jeres måltidskasser. Det er med brug af min rabatkode LouiseM1153. Og så vil besparelserne lige stå her på skærmen, og det vil selvfølgelig også stå nede i beskrivelseboksen. Der vil også være et link, som I bare kan trykke ind på, og så er det registreret. Men jeg tænker egentlig bare, at jeg skal til at konkurrere noget lækkert aftensmad, og så får I lige det at se. Det ser simpelthen så lækkert ud. Hvad lækkert. Jeg glæder mig især til at prøve at smage den der kylling, som jeg har haft i airfryeren. Det lignede, at den var stegt perfectly. Oh my god. Shit, det smager godt. De her kartofler er stadig... Au, de er lidt varme. De er lige kommet ud af ovnen. Jeg lige smage den her salat. Mm. Det smager også godt, og det smager især også godt med det her aioli. Så i hvert fald, hvis I har lyst til at prøve HelloFresh, så har jeg den her rabatkode, I kan benytte jer af, hvor I kan spare en masse penge. Det alt sammen vil også stå nede i beskrivelseboksen. Og så skal det også siges, at det er nye kunder hos HelloFresh, der kan benytte sig af den her rabatkode, medmindre at du havde et abonnement for over 12 måneder siden. Ej, det smager så godt. Lige sådan en crispy chicken med aioli. Mm. Og som I så, så havde jeg lige noget, som jeg så kan varme i morgen og spise. Luksus. Jeg vil lige få spist min lækre mad her, og så vender jeg tilbage bagefter. Don Diego, og jeg sidder faktisk lige og ser Amelia Starr. Det er så sødt, hver gang vi sådan har mødt hinanden til events og sådan noget, så siger hun altid, at hun sådan binge-watcher mine videoer. So, hello Amalie. Like den her video, hvis I vil have et Amalie Starr, Louise Madsen collab. Nå, men klokken er blevet 10 minutter over 6. Jeg har fået spist noget mad, jeg skal lige slå mave. Og så skal jeg som sagt til håndbold. Min mor, hun plejer at være sød og hente mig på Rødovre station. Men fordi det er så dejligt vejr i dag, så overvejer jeg bare at cykle. Så det tror jeg faktisk, jeg bør. Ja, jeg skal bare lige skrive til hende. Hey.
Nå, men sagen er den, at klokken den er lidt i 7, og jeg er lige hoppet i mit håndboldtøj. Jeg har bare taget sådan nogle shorts på her, de er fra Canada Will. Og så sådan en trøje her, hvor der står massen bagpå. Lange strømper, fordi at det er bare dresscode, når du spiller håndbold. Man føler sig som en noob, når man har ankelstrømper på. Så tager jeg lige en hoodie over min håndboldtaske. Jeg skal lige have fyldt den her. Prøv lige se, hvor arret den er. Det vidder lidt harpix alt det her, men jeg ved ikke, hvordan... Fjerner man det? Vitterligt, hvordan fjerner man det? Jeg ved det ikke. Og det er vitterligt 22 grader, så jeg cykler bare i shorts og hoodie. Der er 27 dage til at se min kæreste igen, og jeg glæder mig så meget. Kæft, jeg savner ham. Det er også den her gang, hvor vi sådan har været væk fra hinanden i allerlængst tid. Gud, når den her video er oppe, så er jeg jo sammen med ham. Fuck, det er mindfuck, der tænker over. Jeg skal sidde lige hoodie, fordi jeg vil hellere have den her på. Den passer også til de joggingbukser, som jeg skal på, når jeg skal cykle hjem senere. Jeg er fuldstændig klar nu, så lad os egentlig bare hoppe ud på cyklen. Jeg er lige kommet hjem nu, og det var seriøst. Altså, det er så sommer. Jeg har seriøst bare cyklet i shorts, både derhen og hjem. Klokken, den er nu 10:30. Og ja, der sker egentlig ikke så meget mere i dag. Det var godt nok hårdt, og i morgen vil jeg gerne løbe 5,5 km, når jeg vågner. Men i hvert fald, jeg har ikke så meget at sige, så hvis I har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentaren og skriv bamse. Fordi at jeg sover med den her bamse. Min kæreste gav mig den, da jeg kom til Australien her i april måned, sidst jeg så ham. Det er sødt for den. Gå ned i kommentaren og skriv bamse, fordi den her, den er virkelig cute. Og så sad den med en Kinder Bueno, fordi han ved, at jeg elsker Kinder Bueno. Åh, jeg savner ham virkelig meget. Nå, men i hvert fald godnat. Jeg går i seng, nu vil jeg ud og børste mine tænder, og så ligger jeg i min dejlige seng. Så tak fordi I har set med, og så håber jeg selvfølgelig, at vi ses i alle mine nye fremtidsvideoer. Og på næste mandag. Hej hej.